Okay, hej alle sammen. Nu er vi tilbage. Nu spiller vi Brick in 1 sammen med mine venner. Police. Du filmer lige nu, ikke? Ja. Jeg er lidt bange for. Ja, jeg filmer. Lige nu, Rasmus. Ja. Oh. Er I klar? Vis os alle dine videoer. Hvad? Nej, jeg må ikke. Vis os alle dine videoer. Nej, det må jeg ikke. Ja. Okay, William, går du ind? Er du gået ind? Jeg er på vej ind. Rasmus, jeg synes, hvis du skal starte videoen sådan, når vi er sådan inde i bussen. Ikke nu, for så de ikke ser, hvad vi kommer tilbage. Okay, jeg starter videoen. Hej alle sammen, nu er vi tilbage. Er vi ikke inde på et eller andet? Okay, nu er vi tilbage alle sammen. Læble. Ja, det skal du nok ikke sige. Ja, okay. Okay, lad os åbne alle de her. Nu kan jeg slå med batten. Musehul! Med batten. Musehul. Nej, der er ikke noget musehul. Der er ikke noget inde i det. Hvad det er det? Nå, forresten, katten er farlig, hvis I ikke allerede vidste det. Katten kan godt myrde os, hvis vi driller den for meget. Jeg fik også en. Hvor fandt I cookie? Det her er min værelse, det her er min ting. Jeg fik et æble. Nej, det er min computer. Vent lidt, jeg sover ved siden af dig. Jeg sover herinde. Jeg sover her. Nej, guys. Nej, lad os skifte rum. Du nåede ikke at vælge, William. Gå ind i det grønne rum og vælg en seng. Okay, det grønne. Og så skal vi... Det er min. Jeg tager den her, hvis... Den her. Rasmus, vælg den der. Den her, så er vi alle sammen trekant. Og det er mit sted. Der er penge. Der er penge i dem her. Der er penge i dem her. Jeg fik 10 kroner. Jeg går lige ind i pengerum. Ja, det var det, jeg sagde. Bro, der er ikke en skid inde i pigernes rum. Der er ikke noget inde i pigernes rum, seriøst. De er jo fattige. Ja. Der er ikke en skid inde i deres tingester. Hvad er det her? Jeg ville ønske, jeg kunne vælge det blå. Ja, vent. Hvor er trappen henne? Hvor er trappen? Det er trappen. Nej, hvorfor er der ikke noget her mere? Hvorfor er der ikke sådan en tingest her mere? Hvorfor er det så urealistisk, det her? Det ved jeg ikke, men det er ordentligt sjovt. En gang var der hele tiden en cola heroppe. Ja, det er mærkeligt. Der var cola heroppe hele tiden. Ja, der var en, er den der ikke mere? Nej, den er der ikke mere. Den er der ikke mere. Der burde hele tiden have været cola her. Der var altid en øl, så sad Vanessa i. Nej, det var sgu da cola, William. Nej, det var øl. Nej. For mig var det sådan en der. Jeg fandt en her. Det ville en kage. 1, 2, 3, 4. Nej, man mister liv af det. Den der dør, hvor monsteret kommer, er åben. Lad os gå derned. Hvad er koden til pengeskabet? Det er nøjeren dernede. Jeg kunne komme. Ja, William, der er skabe her. Jeg kigger lige her. Der er noget hen ved døren, står der. Det der, det er rigtig pizza. Pizza. Kartofler. Hvornår er det der? Kan jeg huske den her gang? Ja, jeg fik et pizza. Jeg har ikke fået nogen. Hvornår der kommer der øl? Jeg er virkelig tørst. Jeg fik et pizzastykke. Jeg spiser det. Men alle sammen sæt jer ned, fordi der kommer til at være de sidste 3 pizzastykker. Nå. Tror jeg nok. Ja, jeg står op på bordet. Jeg har sat mig ned. Det burde der være. Nøjeren, okay, what happens to the light? Ja, det ved jeg så ikke. Hvor er alle? Jeg tror, de er hernede. Jeg tror,
vi skal sove. Jeg tror, vi skal sove der. Jeg tror, vi skal sove nu. Ja, jeg går ind og sover nu i min egen. Det gør jeg også. Jeg fandt en kiks. Vent på mig. Jeg fandt penge. Nå, vi skulle derned. Skip. Skip, dreng. Tryk på skip. Cirkel. Okay, det er cirkel. Det er fordi, når du står bag, den tror fandme, vi spiller på Xbox, altså. Yeah. Enig. Okay, jeg sover i min seng nu som en lille baby. Jeg fandt cola, William. Se, det er et cola, William. Hvor er den? Hvad med drenge? Ikke noget. Hvad? Men hvad lidt, hvor er colaen? Men hvorfor kan jeg ikke bevæge mig? Jamen, der var kun én, tror jeg. Colaen var her, lige her. Se. Hvor? Her. Vi skal sove. Vi skal sove, guys. Lige ved siden af toilettet her. Okay, alle sammen, nu er vi tilbage. Okay, jeg stopper lige der. Vi bliver angrebet! Myrd dem! Dræb dem! Dræb dem! Ja, man! Okay, det var den eneste. Jeg stopper. Han gik herfra. Ja. Okay, vi skal ned. Nu skal vi ned og tage noget, og tage træet og sætte det. Men hvor var den der? Hvor var den der henne? Hvordan tager man det? Bare fyld helt. Hvordan tager man det? Noget sådan der. Okay, vi skal blokere vores vinduer fuldstændig. Vi lader ikke nogen komme ind i vores værelse. Nu handler det altså kun om os, dreng. Ja, kun os. Eller, dreng, skal vi ikke bare sige, at vi skal dække vinduet fuldstændig til? Ja. Jo. Også badeværelset. Det kan være, der kommer noget der. Nej, kun vores rum. Okay, jeg har næsten blokket det hele til. Bro, vi kommer ikke til at få noget luft i vores værelse. Vi kan ikke åbne vinduerne endnu. Nej, præcis. Er det ikke godt? Jo, nej. Jo. Ja, Det er vel lidt. Det skal bare være helt. Fordi jeg kunne høre, du skulle lige tage og sige jo. Like, bruh. Sådan der, vi kan ikke sætte det her. Nu er det helt dækket til. Vi har sat gardinen ned. Det ligner, at vi har sat gardinen ned. Ja. Jeg sæt i toilettet, dreng. Sæt i toilettet. Ja. Jeg har sat lidt den. Hvad er det her? Hvad er det her? Vi har brug for en stige. Rasmus Kolan var her. Wow. Hvor er du? Kom her. Her. Altså, dreng, I ved godt, man må ikke lade vand på vores værelse alene, når der lige er sket et røveri, ikke? Hvad? Kan du ikke se den? Den var her lige her. Men lidt dreng, vi glemte lige helt, vi filmede. Hvorfor det? Pigerne, de har ikke sat noget som helst. Hey, den her video er ikke forfærdelig, bro. Jeg sætter lige noget til pigerne, fordi heller kan komme ind fra deres rum ind til vores. Hvorfor lige dem, vel? Hvorfor lige dem? Fordi det er den eneste værelse, der ikke er noget i. Jeg mener det. Der var ikke noget som helst i. Ja, men du skulle ikke have dækket deres, altså. Så kan de jo, er der folk, der skal jo være nogen, der kommer ind til dem. Det er jo, når alle dør, er det jo meningen, vi skal vinde. Ja, men så kan de bare komme hen til os og åbne døren, og så komme ind. Vores værelse hedder bare The Green Room. Og pigernes hedder The Pink Room. Ja, de er bare dumme. Jeg kan godt lide pink farven. Jeg har fundet et... Jeg kan ikke koden. Hvem kan finde et kode? Find kode. Det kan jeg også. What? Jeg kan den! Det er bare for sjov. Jeg troede faktisk for dig. Når jeg spillede, så gemte jeg mig bare helt sådan her. Hvem gemte sig ikke i det her sted? Hvor? Hvad? Der. Ja. Ja, jeg gemmer mig også altid der. Eller jeg gemmer mig mere ind i køleskabet eller noget. Ja, pizza nu! Det er pizza! Det her var det bedste plads. Det her, hvor jeg sad, det var det bedste plads. Yes, jeg fik det. Jeg fik ikke en. Hvor mange er der inde i den her server? Okay, der er ikke mange. Vi kan jo stadig godt tage det her sted. De er der!
til at dræbe dem. Ja, jeg gemmer mig. Farvel. Rasmus, lad os gemme os i det sted, vi hele tiden gemte os i. De tror virkelig, de kan gøre det her. Jeg er bare rolig, jeg beskytter mine tips. Altså, mig og Rasmus, vi er det stærkeste, vi gemmer os. Ved du hvad, jeg gemmer mig herinde. Jeg gemmer mig op på bordet. Nej, jeg gemmer mig på køleskabet. Vi har en Missy. Vi har en Missy. Jeg Vi har en Missy. Jeg vil virkelig gerne dræbe nogen. Rasmus, prøv lige at røre katten. Prøv lige at røre katten til, hvad den gør. Prøv lige at røre katten til, Nej, hvad man den mister gør. liv, bro. Ja, jeg ved det godt. Prøv du at røre den, William. Den er lige der. Jeg er bange. Guys, jeg gemmer mig op på køleskabet. Med pilen, William, med den der pil. Du skal sådan røre den med... Det er ikke sådan skinnet, der skal røre den. Nej, vi når ikke gå i seng, så vi mister energi nu. Nej! Vi mister liv. Gå over i sengen. Nej! Jeg mister 60. Jeg mister også 60. Nej, og døren er låst. Vi kan ikke komme ind. Jeg sidder på toilettet. De er herinde. Ikke forstyrr mig, jeg sidder på toilettet. De er bare derinde. Vi dræbte ham. Bro, vi dræbte ham med uden at være inde i værelsen. Okay, jeg pauser lige videoen, og så kommer vi tilbage, når der er noget spændende. Okay, guys, vi er tilbage. Nu har han der den big bad guy kommet, og jeg sidder her og med min chipspose og mega bange. Nej, jeg har ikke mere kylling. Jeg skal spise. Man kan se noget i mit hår. Guys, hjælp os. Jeg har vist ud. Det får sikkert 42.000 visninger. Ja. Åh, damn. Hvis den gør, så bliver det godt nok der. Ja. Det kan godt være, det ved jeg jo ikke. Altså, Lige nu har jeg 30 lige dollars. vel, det ikke er sådan, der skal det nok gå. Ja. Jeg har 30 dollars. Vent, jeg kigger lige, hvor han er. Han er der. Jeg kan ikke se ham. Han er oppe. Hvem er I? Hvor er I, dreng? Løb ind i underjords ting. Basementet. Løb ned i basementet. Jeg har aldrig kommet så langt her. Har du aldrig? Jeg har prøvet at lave helt spillet. Jeg fik briller. Men man kan ikke tage den på. Der er penge. I ved, jeg tager den her, den er over. Jeg har en stige. Nej, jeg mister liv af at holde stigen. Gør du? Ja. Altså, er der ikke noget at spise her? Der er et æble! Jeg spiste æble. Der er et æble her, dreng. Her får jeg 2. Og så er der også et æble her. Der er 2 æbler. Ja, jeg har spist min. Der er også en her. Hvor jeg der, William, her. Ja, der. Prøv at se, hvad jeg har. Og så er der også en her. William, prøv at se, hvad jeg har. Jamen, jeg kan ikke tage det. Man kan Okay, ikke tage de vi her kommer mus. tilbage i en par 2. Se.